Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det onsdag, og ja, det er jo botræningsdag i dag. Og så skal vi også lige en tur ned i byen her senere i dag. Og så her i morgen, hvor det er torsdag, der kommer David. Jubi, så kan jeg måske forhåbentlig komme til at eksportere på min stationære computer med videoer. Jubi! Men ja, nu er klokken faktisk 09.07, så jeg tror faktisk, at jeg så også måtte begynde at gå i gang med at gøre rent. Så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så jeg har næsten lige fået nyt sengebetræk, hudbehud og dynbetræk på, også nyt lagen. Nu er det Candy Crush sengetøj. Så det, og nu skal jeg tage så tørre alle møbler og sådan noget af. Jeg har fået hentet den her rengøringskasse tingeling her. Så nu vil jeg gå i gang med at tørre det hele af. Pas på den knald! Har jeg fået tørt alle overfladerne af, og jeg har hørt lidt musik, jeg har hørt Birthe Kære. Så ja, det var nu rigtig hyggeligt, og ja. Så nu skal jeg til at så pudse spejl, og så skal jeg støvse bagefter, og så er jeg færdig. Så det er de to ting, jeg mangler. Og så kan jeg bare slappe af med noget og spille i computeren, når jeg er færdig. Så det er jo bare dejligt nok. Så har jeg fået pudset spejlet. Og er du sindssygt det, som man bruger til at pudse spejlet med? Altså, det her i den lyseblå flaske. Er du sindssygt, det lugter bare røv. Puha. Lugter simpelthen så klamt, men nu er jeg da færdig med både med at støve af og pudse spejlet og sådan, så nu må jeg bare lige kun at støvsuge, og så er jeg færdig, så det skal nok blive dejligt, når jeg er færdig. Så har jeg fået støvsugeren frem, kan I se her. Den er lige her. Og den er sluttet til strøm og det hele. Så nu skal jeg bare i gang med at støvsuge hele mit værelse, og så er jeg færdig. Er jeg blevet færdig med at støvsuge, og jeg har fået jakke på, kan I se. Og det er simpelthen fordi, jeg skal ned i byen med gruppe og et eller andet med noget dankortfis, der gik i vask og sådan bla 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 bla. I kan nok godt høre på mig, jeg gider satme ikke. Men det er fordi, der er pissehammerende koldt udenfor. Så det er derfor, jeg gider. Men det skal jo desværre gøres, så nu skal vi en tur ned i byen, så men der kommer I ikke, men så vi ses, når jeg har været en tur i byen. Så har jeg været en tur ned i byen med gruppe 1, og ja, jeg fik åbenbart købt noget slik alligevel, selvom det godt nok ikke var meningen, men ja. Jeg fik købt 5 pakker spunk, bingo, det kan I se her. Jeg kan lige tage en ordentligt op, som der kommer lækker slik, som I ordentligt kan se den. Og sådan der. Der kan I rigtig se den. Så dem har jeg købt 5 af. De står lige sådan her, det ved jeg ikke lige hvorfor de gør, men ja. Jeg har købt 5 pakker spunk, vingummi og og nu er klokken 11.51, om 9 minutter er klokken 12, og så skal vi til frokost. Så indtil da, så tror jeg lige, at jeg vil sidde lidt ved min stationære computer, og så prøve, og så må jeg gå ind i GTA 5, og så spille GTA 5, tænker jeg, så hygge lidt med det. Jeg kom ind i GTA 5, og jeg har set, at man kan vinde en motorcykel i det der lykkehjul der. Kan I lige se her? Den kan I se her, den motorcykel der. Så den. Ja. Den skal jeg jo selvfølgelig prøve at vinde. Og
Og der er ikke rigtig noget lyd på, fordi det er inde i mit headset, så... Men ja, vi spænder! Og så håber på, at jeg vinder den der motorcykel der. Det kunne i hvert fald være mega nice. Hvad får jeg? Hvad får... Nå. Nå, RP, det er også fint nok. Så... Så er jeg næsten halvvejs til at komme i level 8, level 238, det er også fint nok. Så har jeg fået spist frokost, og vi fik frikadeller. Ej, det er så træls med fjernsyn, det bliver ved med at tænde. Mærkeligt nok, men så kan jeg bare gøre det her. Hey Google, sluk TV. Og så slukker det. Det er mega pisse nemt og mega dejligt. Fordi så når jeg bare sidder her ved min computer og gamer, eller ser YouTube eller sådan noget, og jeg lige pludselig kan se, at min fjernsyn det lyser blåt, så kan jeg bare sige... Så kan jeg bare få Google til at slukke det, i stedet for at jeg skal bevæge mig helt herover til fjernsynsbordet, og så trykke på en knap på fjernbetjening, og bevæge mig hele vejen tilbage på, til mit skrivebord. Det er så nemt det der med Google Home. Det er Google Home Mini, det er simpelthen bare så nemt, det er mega dejligt. Jeg fik vist ikke fortalt jer, hvad vi fik til frokost i dag. Der var frikadeller og kartoffelsalat. Jeg fik bare lige to frikadeller, jeg var ikke så sulten. Så ja, jeg fik bare lige to frikadeller, det smagte nu også dejligt nok. Så nu klokken 12.47, om 13 minutter, så starter skolen igen, eller så starter der sådan nogle caféer, sådan en spillecafé og sådan noget. Det spillecafé skærer på os, og to andre, som der også, de skal også med på spillecafé, og nok også nogle andre, men så skal vi spille Wii og sådan lidt af hvert og hygge os og sådan noget. Så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Så har jeg fået fri fra skole, eller jeg har ikke været i skole, fordi jeg har jo haft fodtræning, men jeg har fået fri fra café. Det fik vi her for 10 minutter siden, der omkring, eller 3 minutter siden, hedder det jo, fordi klokken er 14.37, så ja. Men vi spillede lidt, jeg havde min computer med over, og så også en anden, der havde sin computer med over. Vi spillede lidt Minecraft, men vi kunne bare ikke få lov til at spille det sammen. Sikkert enten fordi, at internet det var dårligt, eller fordi at den der version vores Minecraft det har, det kan gøre, det ikke vil lade os gøre det eller sådan noget. Men jeg tror mere på at det er internettet. Så ja, men nu er jeg kommet hjem, jeg har lige startet min computer op, og så har jeg lige gået ind i Discord, fordi det er meget hyggeligt at være inde i Discord, især da jeg var inde i Discord i går aftes, og det var så tirsdag aften for jer. Så ja, der talte jeg med togen på Discord, det var nu meget hyggeligt nok, så ja. Men nu tror jeg, jeg ved ikke helt, hvad jeg vil spille et Minecraft, eller jeg ved ikke helt, hvad jeg vil, men jeg i hvert fald et eller andet med min computer. Jeg har bare lige siddet lidt her ved computeren og set en masse YouTube og set et par videoer, jeg har på min computer, altså fra min fødselsdag, hvor Michael bare kan bare spille og sådan noget. Og nu er jeg lige gået ind i Minecraft for at sidde og så hyggeligt med det. Fordi ja, det havde jeg bare lige lyst til. Så ja, det skal jeg bare lige sidde og hygge lidt med nu. Vi har faktisk fået spist aftensmad nu, og vi fik bare rester fra frokostdag. Der var sådan lidt kartoffelsalat, og så var der også frikadeller. Det var mega lækkert. Jeg fik to frikadeller, og så et toast med makrel. Og så fire frikadeller. Så først to frikadeller med toast med makrel, og så to frikadeller bagefter. Så det var jo bare mega lækkert. Men jeg skal faktisk til at redigere vloggen nu på min bærbar. Juhu. Og så er jeg lige på Discord på min station. Ja, fordi det er nu hyggeligt nok at være på Discord. Så ja. Og ja, jeg må håbe, at jeg snart kan komme til at så redigere på min station og eksportere og sådan noget der. Så ja. Men lige inden jeg slutter bloggen af, så har jeg faktisk lige noget, jeg vil fortælle jer, fordi to ting faktisk. Det er fordi, at her i morges, da jeg skulle tage min trøje på, jeg har to trøjer på, en hættetrøje og så en trøje indenunder, så en hvid en med knapper i og sådan noget. Og så da jeg skulle tage den trøje på, så de her knapper her, jeg ved ikke om I kan se dem, men de her knapper her, dem fik jeg åbenbart ikke lige, dem havde åbenbart ikke lige kontrol over. Så den ene knap, den ramte mig
her ved året, det er en jord, så mit øje det begyndte bare at løbe i vand helt vildt meget, og, det, og jeg kunne ikke rigtig åbne det. Så, så gik det lige nu et par minutter med det, så var det i orden igen, så det, eller et par minutter, der gik måske sådan 10 minutter eller sådan noget. Så det var sådan lidt, ja, det skal heldigvis ikke så tit, men det er der er sket et par gange, hvor jeg kom til at så støde noget ind i mit øje, sådan knapper eller sådan noget. Men jeg har det da heldigvis rigtig fint nu, men ja. Men ja, jeg skal til at rigtig gøre den her blog her. Og når jo også den anden ting, jeg vil sige til jer, det var, at på onsdag, på næste onsdag, der skal jeg faktisk med gruppe 1 i Aalborg Storcenter så købe julegaver. Så der skal jeg ikke lave botræning. Så den dag kommer jeg ikke til at filme så meget. Men så er jeg jo så heldig, at jeg har fået ny batteri i min telefon. Så kan jeg måske lave et eller andet på min telefon. Det, nu må jeg lige se, hvad jeg finder ud af, eller finder på. Så ja, men hvis du godt kunne lide at se med i den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Og indtil da, så hej hej!